Velkommen til dagens video. I dag der skal jeg simpelthen til håndboldkamp i Silkeborg mellem Bjerringbro Silkeborg og Skjern håndbold. Så jeg håber bare, I vil tage med. Jeg ved ikke, hvem jeg holder med nu, men det må jeg finde ud af, når jeg når der til. Så kom vi til Silkeborg, og her lige heromme bagved, der har vi Jysk Arena, og derover der har vi Jysk Park i Silkeborg, så vi skal bare ind og se noget håndbold, og så håber vi, jeg ved ikke, hvem vi håber på, vinder det, finder jeg sikkert ud af. Jysk Arena, der skal vi ind, og derover i Jysk Park i Silkeborg, der har jeg faktisk også været inde. Jeg har ikke været inde og se en kamp dog, men jeg har da været inde og se stadion, inden de begyndte til Superliga. Nu rykker de sig ned, så nu bliver det første division. Det har jeg nok ikke så meget lyst til at komme ind og se en kamp, men skal jeg prøve på et andet tidspunkt, så ligger det. Det er 100% sikkert. Men vi smutter bare ind i arena. Hvad siger vi til det? Ikke så meget endnu. Der er godt gang i det. Der er vi lidt for nødt på. Og så er vi med. Ja, så fik jeg lige taget billede med den nye lov. Ja, vi skal være her. Som også er klar til kamp. Det bliver altså ikke en god kamp. Jeg håber på mange måder. We'll be right back.
Hermann Molly, Kasper Larsen, Silkeborg-Skak. Og med nummer 2, August Pedersen, Elverbørn. Nummer 4, Claus Thomsen, Jysk. 7, Nikolaj Øres, Brunfors. 8, Mads Øres, Jyske Bank. Med nummer 9, Jakob Lassen, Silkeborg Besvær og Værktøj. Med nummer 10, Johan Hansen, Teamman. 11, Sebastian Stube, Jyske Bank. Med nummer 13, Aljosa Reza, Silkeborg-Skakker. 17, Kasper Vink, Jusen, Kælderskakker. 18, Jesper Lødsbo, Brunfors, Jyske Bank. 19, Jens Nøgberg, Kommerstrup, Kælderskakker. 20, Oliver Larsen, Silkeborg-Skakker. Med nummer 22, Nikolaj Markusen, AMK. 23, Svigman Hulsbo, St. Gormandforretning. Med nummer 29, Rasmus Timmer Jensen, Jysk. 32, Christian Holm, Kælderskakker. Og vores anfører, nummer 77, Michael Vindhusen, Elgården, Silkeborg. De nære træner, Lars Borsberg Møller, Peter Redstorp Larsen. Og dommeren, fra tætten havde jeg sagt, du er det, Mads Hansen og Martin Gede. Det får vi lige at se lige om lidt, men pause, så tror jeg, vi har set bare i andet lag. Yes, så skulle der lige være Anita i pausen. Og anden halvleg i gang. Jeg har bare en situation, hvor der måske kan være rødt kort til PSV. Nu må vi jo selv. Jeg synes, at han har fundet ud af, hvad det skal være et område. Oh my
altså til Skjern Bænken for protester. Ja, Skjern. Nummer 11 for altså direkte udvikling, eller ikke udvikling, direkte udvikling for... Minus 2 kun for BSC nu, det kan godt nå det. Første Champions League-kamp. Vi får besøg af Midtmedien fra Rosa. Det er sygt, det her, det her, vi har så godt af. Det her nede, det kommer. Yes, Skjern vinder 33-29, og dermed tak af i dag. Så tusind tak, fordi I så med. Smid et like, hvis I vil se flere, og så ses vi med næste video. Hej hej.